Ujur. Og det er tier 6 hangarskib. Han bliver ikke glad. Ej, det må jeg nok sige. Imod de her? Er du tosset? Hvordan kan det være, at han er kommet ind i sådan en kamp? Fordi Wargaming hader dem, der spiller hangarskib. De har ikke et nemt liv. Ej, tydeligvis ikke, hvis han kommer ind som tier 6 i det her. Wow. Jeg mener, som Pensacola har det ikke nødvendigvis nemt over for en tier 8, men en tier 6 carrier. Okay. Gegnerische Streitkräfte am Horizont gesichtet. Alright, her kommer hans fly, skal vi se. Kan vi lukke dem op? Kan vi lukke dem? Han går efter en Cleveland, altså det kommer til at gå så galt for ham. Og hvis du er lige oppe med mig. Yes, come to me, come to me. Han går efter Pensacola her. Kom dog. Ja, kom her. Spottet af fly, yes. Ja, he's going for it. He's going for it. Ah, løber han igen. Røvhul. Ja, det kan jeg godt forstå, han gjorde. Vi holdt det lige der. Så Peter, der er en Tierfix. Jeg kan godt se, der er... hvad har vi? Hvad går vi efter? Samme mål som før. Snittet mit tårn. Møgsvin. Ikke dig. Okay, vi har en Indianapolis. Der er i hvert fald, de laver et hårdt push ned bag på øerne over østpå. Men okay, så vi også, der. Nej, der vi kan ikke skyde på dem. In New Mexico? Well. Ja, der er noget hipper og ting og sager derovre. Der røg vores Pensacola. Ja. World 2 New Mexico. Ej, Santa Plot. Lydmål først. Ja, yeah, ja, yeah, send fly. Yeah. Lad os skyde på New Mexico ned. Du kan godt lide dem, så du ved, hvor de var de bløde at skyde på. Ja. Jeg fik to fly. Lol. Cleveland ligger bag en ø. Okay, og fuld hastighed. Ja. Husk at være anklet, ikke vise. Ja. Ej, heller skyde på dem, der viser næse, fordi de bouncer dem bare. Ja. Oh, der er et eller andet der. Og en Mogami. Oh, ja. Hvad sker der? Lol, den Cleveland han fik lige body piercing. En stor body piercing. Ned i hersted. Jeg er nede på 1/4. Jeg lægger næsen til. Vi skal lige gunne det der. Cleveland skal skyde ned. Så Peter. Der er Cleveland, der er... Åh, fucking hell. Ikke i bjerget. Mogami er der, Hvor er den, hvor er den, hvor er den? Han løber, han løber, han løber. De der krydser skal dø. Ja, ja. Har du krydser den? Nej, for satan, det kom til mig væk. Fucking targeter. Gotcha. Sådan. Næste. Hipperen, yes, hvis du får skud på ham. Yep. Focus hipper, han ligger selvfølgelig bag bakken, men hvis han skyder AP og via næsemål, det gør ikke en skid, fordi det bouncer bare. Okay, men hvad er du på lige nu? Jeg er på armor piercing, og jeg venter på den krydser, eller stikker hovedet ud. Og jeg giver lige et skud af to på New Mexico, mens vi venter på det.
7.000. Ja, jeg fik lige 14.000 på den anden der. Nice. Oh, nice. Ah, gun them down at your convenience. Så kommer hipperen ud. Hvor er den, hvor er den, hvor er den? Han ligger og venter på den. Ja, det er godt, at han ikke er særlig syg. Der! Jeg slukkede brændet så til. Nå, så går jeg ind og skubber. Det der, de har en DD tilbage, og han ligger langt væk fra os, så der er ikke nogen far. Og de er torpedo flere steder, kan jeg gå ind. Tusind skade på lige hånden. Ja, det er noget bouncer. Nå, nu logger jeg lige med lidt broadside. Ja. Oh, jeg... Det er lige, jeg kom lige til her. Fuck! Der var lige en Marty, der ligger i den anden. Oh shit. Fuck that. Det er... Jeg skal bare lige se at komme væk fra den. Somebody else's problem. Ah, det kan være, det var well, min problem. Well, okay, maybe not. Oh yeah, Citadel, det var min. Ja, jeg skubber ind her, så vi har en mulighed for at komme ud. Spot tak, her det. Up. Det er det, der er jo fint. Gav du ham? Ja, jeg gav ham. Fint. Det er under skorstenen eller længere akter. Ja. Nå, kommer der anden i Mexico. Ja, der var lige et sted, der var der. Jeg gør det af med ham. Jeg kommer og hjælper nu. Bye. Sådan. Fint, så spiller jeg ikke med på. Ja. Hvad for en går ja. Vi efter? Den anden New Mexico. Ah, okay. Den hipper, han kommer ind på... Han går efter Torp, der sådan... Nå. Ja. Nu gik jeg lige efter. Ah, oh, nice. Nice. New Mex. Oh, eller Amar. Okay. Vi napper lige nu. Jeg går ned i hastighed. Du kommer bare herop. Max hastet, jeg giver dig hjælp så snart den der kommer med. For helvede, hvad jeg kan ikke engang styre roret. Nej, han ligger der bare. Ja, okay. Jeg fik dog ikke. What the fuck did I just do? Jeg går bare. Så er det, så er det nemt nok at sige, at man ikke må lægge bredsiden til, når de fandme kommer ud af den blå. Yep. Jeg giver på går bare. Og drejer hårdt til styrebord nu. Hårdt til mig. Og hvad er det? Det er højre. Din højre. Og jeg har magien. 6 seconds flight, yeah. Show me some sexy side. Og jeg sidder fast, ja. Så nu hvor jeg får koncentreret på at dreje til højre, er jeg faktisk bemærket, ikke bemærket, hvor jeg var. 18.000 fra Marki. Kan du give mig lidt her hjælp, fordi... Ja, I'm doing it, I'm doing jamen, it. Jamen, jeg er død. Lad være med at spille en hyl på det, jeg er det. Nej, jeg skal lige være skyld på det. Damn, du også bare måler i mit skib. Ja, Markien har det ikke så godt, hvis du tror. Ja, det har jeg ikke. Ah, jeg nåede lige at få givet ham 10.000. Sådan. Nice, well, he's done for. What the fuck? Damn. Jeg talte ikke engang. Jesus Christ. Peter, vi er ved at miste cappen. Åh ja, fuck det. Jeg sender lige lidt gaver. Oh, Dallas. Wow. Okay. Det vælter jo op med... Okay, det der, det kommer priser. Du vist til at tage et screenshot af og lægge på klanens Facebook. Okay, okay. Would you like to some fries with that? Så.
vi mister vores base nu, og vi har en helt flok i nord, der bare ligger og ikke laver en disse. Ja, jeg ligger og decapper, så... Hvorfor fanden? Jamen, det er ikke dig, jeg snakker om. Det er for fanden, går lige ind og tager. Hallo. Hey, bugger off. Base. I'm on it, I'm on it, lol. Nej, så nej, det er de andre, der er grænser for meget incompetent, synes jeg. I cannot stand this level of incompetence. Var det dig, der gav den der allerste der? Ja. Hvorfor kapper vi jo kun ikke kapser for helvede? I hit something. Someone cap and sign a lot of cap. Nå, jeg vil gøre de cap, og jeg skal bare ramme. Au. Er det captain? Yes. Aufklärungsflugzeug in der Luft. Come on, man. Lucky fucker. Ah well, probably not luck. Luck is not a factor. Oops. Nah. Gegnerischer Kreuzer versenkt. 6 kills. Peter. Fucking hack. Oh man, I forgot to turn off the hacks. Ryu? Ej, nu er der endelig en, der er inde og cap. Yeah. I suppose I should help out with that as well. Seriøst, den der Miyoko, bemærk hvor han ligger. Han ligger uden for cappen og skyder på CV'en. Ja, men det... Han der, ja, men Ryu, hun er en hurtig krydser. Jeg mener. Han kan skide af. Aufklärungsflugzeug hier zum Schiff zurück. Gefecht endet in 15 Minuten. Ja, die ligger godt, die ligger godt. Nej, hvor flot han fik. Nu skal du jo se at komme væk. Oh ja. Og dog, det skal jeg ikke. Jeg skal faktisk se at komme ind i kampen. Ja, men så mister vi kappen. Der er jo ikke rigtig... Alle drejer jo væk fra kappen nu. Ah, jeg skal bare lige have tilgængelighed af nogle coins. Ja. Hvis du får 7 kills, så skriger jeg.
Ja, det tror jeg så ikke, jeg gør. Ja. Bare vent. Ja, den der tabas, han er done for. Spløf. Unser team har de Führung übernommen. Jeg er oppe på min damage record. Hvad er du oppe på, Tony? Nej, så lige spørge. Hvad er du oppe på? Over 9000! Oh my god, over 9000. There's no way that can be right. Come on. Show me some of that sexy broadside. Har du brugt repair, eller har du brugt dem alle sammen? Jeg har brugt dem alle sammen. Går op imod en bajer. Du fik 7 kills. Oh man. Nej, virkelig, du ligger i top. Peter, du har bare... Peter, Devastating Strike, Confederate, Dreadnought, Cracknell, Leash og High Caliber. Peter, det skal på Facebook-siden lige nu. Nej, Facebook? Peter, no fucking way. Peter, det skal på Klagens side. Oh ja, jeg vågede. Jeg vågede easy now. Okay, 225.000. Shit. Hvad fik du af skade, sagde du? Hvad gav du af skade? 225.000. 52 havde jeg. Åh, oh, det er stadig gjort. Altså, det er du... Prøv lige at se, du ligger i midten. Altså, det er jo fint nok. Okay. Peter, Jesus. Jeg venter på, at du lige får lavet screenshot, og kommer det på Facebook. Okay. 51.000 på New Mexico, 42.000 på North Carolina, 29.000 på Marke, 28.000 på New Mexico, 23.000 på Dallas, 20.000 på her, 19.000 på Cleveland, og en pip i et pære. Yeah. Nå, ja, vi tager først kampen, når du har fået lagt det ind. Vi skal lige lægge det Ja, okay. Altså, derfor.